Godt, så er vi i gang. Er vi? Ja. Okay, jeg kommer ind i det. Altså, har du startet den? Ja, den kan bare sige, hvad vi filmer, men den kan filme, hvad vi snakker om. Ja. Goddag, YouTube. Nej. Den kan bare ikke filme, hvad vi siger. Er det ikke sådan? Nej, den kan ikke filme, hvad vi ser. Det er rigtigt. Den kan filme vores stemmer. Ja. Hallo, YouTube. Ja. Ja, du får lige din æg. Halløj. Hvor? Nå, der. Hvad skal jeg med? Du fik en smaragd. Så har du bare armor. Men YouTube, vi spiller Minecraft. Vi er inde på en server. Men der tror du overhovedet, jeg kan lave en YouTube-bruger og filme? Ja, hvis du får et filmprogram, så ja. Jeg ved bare ikke, hvordan man starter en film. Men det er lidt så kommer det nok helst til at komme til at være på computeren. Det der irriterende Men YouTube, måske kommer I til at se noget fra min side, måske fra Winters, måske fra nogle andre. Og må jeg gerne lige få det der mushroom med? Ja. Shit. Jeg kan se en 5 diamond blokke et sted. Nå nej, det er ikke X-ray. Okay, det er ikke X-ray. Jeg har X-ray på. Jeg kan se alt. Jo, diamond. Position. Det her program sender jeg ikke til nogen. Et privat program. Det er min fætter, der har lavet det her Nobus. Den berømte hacker. Ja. Jeg kender allerede så inde på min telefon i går. En, der havde sådan en hacker, han kunne op sig. Okay, hvor dum er man lige? Hvem hopper lige på den der? Ja, det spørger jeg faktisk også om. Togskinner, der flyver. Uden nogen bloks. Meget interessant. Ja. Velkommen til det lille hus. En af mine venner, han... Se, man går bare sådan der. Min fætter har lært mig at hacke. Men jeg hacker ikke lige nu for tiden. Men jeg hacker min fætter. Og det skal I ikke sige til ham. På grund af, jeg tager 10. Jeg har taget $10. Jeg kan se en portal herfra. Jeg kan ikke se nogen portal. Jeg kan kun se billeder, sten, lysende ting, skilte, fakler, crafting tables og alt muligt andet. Men kul, guld og en hel del andre, jeg kan ikke se det. Så. Skal vi gå i gang? Ja. Eller skal vi bare starte på en ny server? Det synes jeg faktisk også. Jeg har intet værd inde på den her. Ja, lad os gå ud. Lad ned på... Modscraft, nej. That's so kind. Ja. YouTube-film. Ja. Hvem er det? Det er en fra nogen til... Det er en af min mors venner. Okay. Har du en server? Ikke sådan en selv ejer, men... Min fætter ejer en. For jeg er sådan set ikke admin på den. Jeg er ikke noget ud over owner. Ja. Hvad er IP'en til den så? Ja, det kan jeg sådan set kun finde ud af hjemme hos ham. Jeg har helt glemt server IP. Og jeg har startet hele mit Minecraft forfra. Lad os nu se, hvad for nogle server kan jeg finde. Skyblock Survival. Skal vi tage sådan en IP? På en mc-skyblock.com. Ja. Prøv at join den. Og jeg booker serveren fuld. Okay. Lad med. Så prøver jeg lige at finde et nyt. Skyblock IP skyblock.no-ip
Send mig lige penge. Ja, vi tager bare 4. Smider den derinde. Herinde. Og tryk V. Bum. Bum. Fuck, der er mange inde. Er det Der er det? 200. Ej, men der er lidt. Jeg tror simpelthen ikke, vi kommer ind på grund af øen. Den er nok allerede overtaget. Siger du godt det? Jo. Jeg prøver lige at komme ind. Og jeg er inde. Jeg er ikke inde nu. Fuck, en elendig Skyblock server. Men kan jo ikke gøre noget. Vent lige. Jeg kommer lige ind. Nu! Mods. Jeg er inde, og man kan ikke noget. Og hvorfor kan jeg ikke komme op? Elendig Skyblock server, må jeg sige. Synes du? Eller er det Det der der? har en bedre. Seriøst? Ja. Jeg er henne i spawn. Jeg står oppe i en af de lyse terratorer. Hvad så? Jeg står her. Jeg står lige her. Hej Nico. Herovre. Her. Her. Jeg har set dig. Kom med. Jeg skal jo fra videre dø. God idé. Det har jeg tænkt mig nemlig nu. Fuck! Hey, jeg overlever ham nu. Jeg døde. Du skal bare lande i vandet. Det gjorde jeg ikke. Det gør jeg. Jeg er på vej op. Som en rigtig gud. Hey, jeg kan hack på den her server. Kan du fly, hey? Ja, det kan jeg. Hvor fedt. Gosh. Hvorfor kan jeg ikke falde ned? Nu kan du bare fly, hey, kendt til andre øer. Jamen, der er ikke andre øer på det her map. Seriøst. Jeg kan åbenbart ikke komme ind mere. Jeg finder et nyt. Jeg dør. Shit, man, jeg var ikke til på nu. La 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 la. Vi er mission soldat. Oh no. Jeg vil farvel mine. Find en god server. Ah. Intuition. Det er ikke mig, der bestemmer over mine ord. Hvis der er nogen, der er ligeglad med, hvad man siger, så er det okay. Hvor er der en enkelt server? Minecraft server list. Jeg tager bare en eller anden random IP. Der er 26 inde. Hvad laver du? Slå på en eller anden mærkelig fyr. Nå. Jamen det der Skyblock server er jeg gået ud af, og jeg har fundet en ny. Okay, har du sendt ham? Ja, det har jeg sådan set. Det står der ikke. Der står ikke, at du har sendt mig den. Mærkeligt. Ja. Jeg slutter videoen nu. Okay. Hej YouTube. Hej. Men lige, vi skal lige have de sidste sekunder, man skal stoppe på 10. Nå, 1. nice. No!